Der er fart på i AGF, og med god grund. Forsæsonen står for døren, og i dag havde holdet første træningsdag efter en veloverstået træningslejr i Portugal. En tur, hvor cheftræner Peter Sørensen havde mulighed for at se sine spillere an. Ja, jeg er fremfor alt blevet bekræftet i, at nogle af de forestillinger, jeg havde om, hvad der kunne lade sig gøre, kan lade sig gøre. Vi har set spillere, der individuelt har foldt sig fint ud, vist sig frem. Vi har også set spillere, der i de par, som er sådan forskellige steder på banen, har set godt ud. Vi har forskellige muligheder. En af de spillere, der viste sig frem, er den tidligere landsholdsangriber Søren Larsen. Han har tidligere været plaget af skader, men glæder sig over en god opstart denne gang. Jamen det er faktisk ved at være nogle år siden, jeg sådan har været med på en træningslejr, så altså, jeg glæder mig rigtig meget til den, og jeg har fået sådan en helt opstart, hvor jeg har været med, og det er selvfølgelig altid godt, og noget, der kan betyde en hel del for ens halvsæson, så jeg synes, jeg har fået meget med. Efter salget af topscoreren Aron Johansson er Søren Larsen en af de spillere, der har fået kortere vej til startopstillingen. Altså, jeg håber stadigvæk og sigter stadig efter en dag at spille fast igen, og så jeg føler det tæt. Så jeg håber da, at de føler sig presset, dem der eventuelt spiller nu. Søren Larsen har scoret 3 mål i de sidste 2 træningskampe, og det er ikke gået cheftrænerens næse forbi. Søren har jo ikke været i startopstillingen endnu, men til gengæld så har han gjort det rigtig fint, når han er kommet ind. Og det bekræfter jo det, jeg siger, at han kan score mål, og spillere kan score mål, kan vi godt bruge fra bænken, men kan man så også godt bruge fra startopstillingen der til. Selvom der er kort tid til første forårskamp, er der stadig plads til sjov og ballade i træningen. Nej.